Jeg har været med til at starte elevambassadørprojektet op og følge det i næsten 19 år. Det har været en kæmpe fornøjelse. Det har været enormt spændende, og det har været enormt inspirerende. Det har været en fornøjelse at opleve og følge de unges engagement og den måde, de er gået ind i projektet på og har taget det til sig. Også været med til at gøre det til deres eget og været med til at udvikle det, så det hele tiden også har passet ind i den tid, vi nu har været i. Det har været enormt spændende også at se og opleve, hvordan de har udviklet sig, hvordan den enkelte er kommet ind og været usikker på, om de overhovedet har noget at byde ind med, men de i løbet af den periode bare har udviklet sig, så de til sidst, som det mest naturlige, har stillet sig op på scenen og fortalt deres personlige historier. Og fået folk til at lytte, hvordan de har faciliteret workshops, og hvordan de i det hele taget har været gode til at skubbe til jævnaldrende unges fordomme, og hvordan de også har sendt de unge ud med ny viden, som de slet ikke vidste, at de havde brug for. Og derfor har det været sådan et fantastisk godt projekt på alle leder og kanter. Det dobbelt formål, projektet hele vejen igennem har haft med på den ene side både at udvikle de unge fra mindretallene og give dem et godt ståsted i forhold til deres tilhørsforhold til mindretallet og i forhold til deres identitet, men også den anden del af det, nemlig at sende viden ud, altså give jævnaldrende unge en chance for at få et øget kendskab til grænselandet og til mindretallene og til de ting, der rører sig her. Og det gælder både i Danmark, men jo også de senere år i Slesvig-Holsten. Så alt i alt har det at kunne få lov til at være så stor en del af elevambassadør været en virkelig, virkelig stor fornøjelse.